Det gik ikke ligesom håbet, gjorde det det? Nej. Der er ikke nok. Nej. Du kan ikke gøre det. Nej, jeg kan ikke. Du kan ikke gøre det. Nej, Kend nu. ikke engang ordentligt. Okay, lidt. Så må vi. Lederen. Ja, sidste gang. Er du med? Nej. Det var godt reddet. Ind i busk. Ja. Kom og skifte til busk. Dufter de overhovedet? Jeg ved ikke. Kom Seriøst? Tak, Brian. Tak. Fucking idiot. Det var dig, der skulle have gået videre, det ved du godt, det gør. Jeg glemte det. Det er da ikke langt med mig. Okay. Så må jeg hellere være. Ja. Nå. Skal vi hoppe videre i dagens program? Må vi nok hellere. Ja. Det er i orden. Vi ses.